Hejsa, Vi er aviaternes House. Hvis I ikke ved, hvem Aviaternes House er, så ved I godt. nu ved I det i hvert fald. Vi er Aviaternes House. Her på kanalen, så vil vi lave lidt, vi vil lave lidt udfordring, og lidt vlogs, og lidt af hvert, så hvad vil lige finde på? Måske rundt og smage noget mad. Ja. We Taste Your Food, det er vores program. Så vi laver lidt af hvert her på. Ja, vi har sådan en lille sag her. Ja. Som lige skal Redigeres færdigt. Men det var så det vi vil fortælle her på Aviaternes blog. Tak for i dag.